Goddag og velkommen til en ganske kort præsentation af det virtuelle miljø på Campus Horsens. Jeg står her foran det relativt nyopførte auditorie, som jo gerne skulle give associationer til det meget genkendelige kantineområde på Christian M. Østergaardsvej. Ideen med at opføre en meget respektfuld remediering, som nogle vil kalde det, er, at vi forsøger at give internationale studerende en genkendelighed og forhåbentlig en anden form for nærhed, når de efterfølgende starter på studiet i Horsens. Vi har således gjort indledende erfaringer med kinesiske studerende, som efter en virtuel start i Kina, efterfølgende fortsætter studiet her i Horsens. Lad mig ganske kort vise nogle af faciliteterne. Det er foruden jeg selv, to kollegaer, Nikolaj Gren og Erik Hansen, som primært har anvendt faciliteterne her i udviklingen af miljøet. Der er virtuelle mailbokse, som I kan se, så andre avatarer kan se, om vi er online eller ej. Stedet ligner, som tidligere nævnt, kantineområdet, men dimensioneringen og størrelsesforhold er ikke sandfærdige på grund af en lang række forhold, som jeg ikke skal komme ind på her. Området kan anvendes til online undervisningsforløb, hvor vi har oplevet, at følelsen af tilstedeværelse er langt højere end ved tilsvarende online forløb via Skype eller konferencemiljøer. I dette miljø kan anvendes præsentationsformer på linje med et fysisk tilstedeværelsesmiljø, PowerPoint, slideviser og den slags ting. Som man kan se her, er de også interaktive og kan anvendes fuldstændig på linje som i hvilket som helst andet fysisk miljø. Man kan sætte pædagogiske værktøjer ind, for eksempel hvis man har en gruppediskussion, og man vil forsøge at etablere en diskussion og en debat, ja, så kan man lave sådan nogle virtuelle målinger, hvor hvis der var flere til stede, og man ellers gik over de respektive bokse, så fik man sådan en lavdelt lagkage og en øjeblikkelig status på statistik omkring en eller anden form for diskussion. Jeg tror lige, jeg sletter den igen. En anden af de muligheder, der jo gør, at man hurtigt kan omrokere. Man kan også anvende sådan et forholdsvis stort område til, hvis man har undervisning af lidt mere fysisk karakter, at man kan indsætte diverse konstruktioner. Og man kan efter en teorioplæg omkring stabilitetsforhold eller deslige indsætte tyngde, og der vil jeg også fremkalde nogle meget visuelle forklaringsmåder i hvert fald på, hvad der rent faktisk sker med omkring stabilitet, hvis man mangler understøtningsforhold og den slags ting. Columns, so you can see the bracing here. The bracing is so that we also get lateral stability. Yeah, it's a bit complicated to work because we have this column structure. Man kan også, som det hedder i den virtuelle verden, teleportere. Jeg kan for eksempel lige teleportere over til et lille kontor, jeg har i nærheden, som kan bruges til gruppearbejde og procesundervisning i form af, at man kan holde gruppemøder og den slags ting. Den er jo placeret på torvet, som jo igen har en genkendelighed. Ikke at det ligner Horsens helt, men det har en genkendelighed, hvor man kan jo se, at auditoriet det ligger lige derovre. Inde i kontoret her, der er der også diverse præsentationsværktøjer, hvor man jo kan sidde og man kan arbejde på en virtuel PC. Den ser sådan her ud og virker jo. Det er i princippet en fremviser, som igen virker som
en browser, hvis det er det, den er sat op til. Der er forskellige fremvisere, og så man også i forbindelse med grupper kan fremvise. Jeg kan se, hvad det er for en optagelse af denne her. Hej og velkommen. Mit navn er Per Christensen. I den følgende sekvens, der vil tale om følgende emne. Jeg tror lige, at jeg måske stopper ham her, inden der går for mig et selvsving i det. Semester for 2008. Ja, velkommen til anden semester. Og efter denne meget korte introduktion, så vil jeg sige tak herfra i den virtuelle verden og stille tilbage til den virkelige. Tak herfra.